Randers er kommet ind i det her nedrykningsspil med en forfærdelig statistik. Nu skal sådan en tur til Esbjerg og starte nedrykningsspillet. Kan de forvente den her skidte stime? Jeg har svært ved at forestille mig, at Randers kan blive ved med det her. Altså, det er ikke skruen uden ende. Det vender på et tidspunkt. Og personificeret ved Marvin Purie, der er brændt så meget, han scorer i kampen her. Det sejler i Randers, og mod Esbjerg må de endda undvære Kasper Fisker, deres absolut bedste spiller. Jeg synes, gæsterne er gjort til for store favoritter. Point til hjemmeholdet. Point til hjemmeholdet, men Purie scorer for gæsterne.